Hej og velkommen til version 3 i reklamespilsvideoerne. Vi skal nu have udvidet vores eksisterende spil fra at kunne tælle point og liv, så man kan tabe spillet. Nu skal der være en pop-up, i det her tilfælde en pop-up smiley, som giver minuspoint. Jeg kan lige prøve at spille spillet en gang. Så vi trykker run, start, og så kan I se, at jeg klikker på chok, og så lige pludselig så er der sådan en sur smiley. Nu er jeg ikke hurtig nok, der dukker op en gang imellem, og se, afspiller en lyd og giver mig minus 5 point. Så nu skal jeg altså anstrenge mig for at nå op på de 5 point, så jeg kan vinde spillet. Og selvfølgelig også, hvis jeg mister liv, så taber jeg også spillet. Man kunne også sige, hvis point blev minus 20, kunne man også afslutte spillet. Det er ikke så vigtigt. Den måde, jeg har gjort det på, er, at jeg i min game screen har trukket et image ind i design, fundet et image, jeg synes, der gav mening. Hvis man har lavet et Coca-Cola-spil, så kunne det måske være en Pepsi eller en Faxe Kondi, der kommer ind og laver minuspoint. Og så har jeg lagt en event på det billede, men inden at man lægger eventen, så skal man oprette det, der hedder en funktion. Og en funktion i programmering, det er en stum kode, som vi opretter heroppe uden for eventen, og så sætter vi den så i gang, eller kalder den, når vi skal anvende den nede i vores event. Så vi definerer altså noget kode her i linje 7-13, 7-14 undskyld, hvor vi definerer, hvad er det så, der skal køres, og så når vi skriver det her navn, pop-up smiley, nede i koden, hernede på vores startknap, hvor er den hen? Her, så sætter vi funktionen i gang. Så det vi gør er her, vi trækker en funktion ind, det er den her function, det er den her, vi sætter ind, der, og så kalder vi den noget, vi kalder den i det her tilfælde pop-up smiley, I kan kalde den pop-up cola eller minuspoint, eller hvad I nu vil, og så trækker vi en set position ind, fordi vi skal jo have den sure smiley til at flytte sig, hvor er den henne? Set position, den er hernede, der, og så er det sur smiley, det er vores image, så husk at kalde den det, I har kaldt jeres billede. Og i de her to første, der sætter vi en random num, det er den her, math. Og igen, så definerer vi her 0, 230 og 50, 350, ligesom vi gjorde på chok, for at han ikke skal flyve ud af skærmen. De to sidste parametre, dem har vi ikke brug for, så dem fjerner vi ved at klikke her på pil tilbage. Sådan der, så er de væk. Så har vi en show element, fordi det er jo meningen, at smileyen skal fjerne sig og komme frem, altså poppe ind og ud på skærmen. Så der sætter vi en show element. Den er her. Sætter ind, finder den frem. Så smiley. Og så laver vi en set timeout, fordi så skal vi også have den til at forsvinde igen. Så vi sætter den til at vise, til at starte med i linje 9, og så sætter vi en timeout, som får den til at forsvinde igen. Så den er synlig i henholdsvis 3000 millisekunder og i 1000 millisekunder, altså 3 sekunder og 1 sekund. Og dem finder vi her. Det er den her set timeout. Der. Og så sætter vi en hide element ind i vores funktion, ind i vores set timeout, der. Hide element. Og så husker vi at sætte den til at være vores sur smiley. Og så sætter vi en timeout mere inde i timeouten, så vi kan få den til at forsvinde igen. Der. Det skal være den her. Det skal være den der. Set timeout der. Og så smider vi bare den der ud. Altså, jeg ved ikke om I så hvad jeg gjorde. Jeg tog bare den grønne og fjernede den ud til siden der. Og så siger vi så her, skriver vi bare pop-up smiley, som er navnet på vores funktion. Sætter den til 3000 millisekunder, altså 3 sekunder. Og den der til 1000 hov.
Sådan der. Så kører vores funktion, og nu har jeg oprettet den ligesom den her op. Det var bare for at vise jer, hvordan man lavede den her stykke kode. Så nu fjerner jeg lige det igen. Så skal vi huske, på vores startknap skal vi sætte den her kode i gang med at køre, den funktion vi har lavet. Så det gør vi hernede med en set timeout. Der. Den sætter vi ind på event-knappen. Nu laver den lige dobbelt, så I kan se, hvordan jeg har gjort. Set timeout, og så her skal vi så have selve funktionen ind. Og det er bare den her function, my function, sætter vi ind her. Og så skriver vi det, vi har kaldt den, pop up. Det var småt. Sådan der. Sådan sætter man funktionen i gang. Nu sletter jeg den lige, fordi jeg har jo allerede snydt og lavet den. Så her har jeg også sat en hide element på Chucks, fordi det gør det spillet lidt sjovere, at han også popper ind og ud. Det gør vi så på selve Chuck-eventen, udvider vi koden med et hide element, finder vi herover. Hide element, der. Og så laver vi en timeout også på Chuck, så han hopper ind og ud. Så gør det også spillet lidt sværere og lidt sjovere. Når vi så rammer den sure smiley, skal vi også have lagt en event på den, for vi skal jo have 5 minuspoint. Så der går vi ind på vores sure smiley og lægger en event, trækker den ind her, og en event, finder sur smiley her, og så har vi en hide element ind, en set position, så den hopper rundt på skærmen, og så siger vi, at hvis vi klikker på den sure smiley, så skal vi have 5 minuspoint, så siger vi altså count minus 5, det finder vi herover, x lig tom, trækker ind, så udskriver vi variablen af vores totale score, eller ikke, variablen count udskriver vi i total score, det er den deroppe, og så spiller vi en lyd, den har jeg bare fundet her i UI controls, play sound, så kan man trække den ind her, og hvis man så klikker der, så kan man gå hele lydbiblioteket igennem, men det vil jeg ikke, her. Og så har jeg en timeout på, som får den sure smiley til at poppe ind og ud. Den fandt vi her i kontrolstrukturen set timeout. Og sådan der, kan I se. Og så sætter vi bare show element sure smiley ind i den og ændrer den til 3000. Eller hvad I nu synes. Det kan I lege lidt med, hvad I synes, der giver mening for jeres spil. Og det var egentlig det, der var nødvendigt for at lave en pop-up smiley og gøre spillet endnu mere svært at spille. Ikke at det er særlig svært, men gør det lidt sjovere at spille. Kan I se her. Sætter vi en sure smiley i, og vi kan jo også sætte nogle definitioner på, om man kan tabe spillet, hvis man har opnået et antal minuspoint. Sådan der. God fornøjelse med at lave version 3.